prøve igen. Jeg tror, man kan godt her. Ej, Det skal man passe på med. Jasmin, det er ikke nogen god idé, skat. Jeg falder lidt. Nej. Hey, Duk. Pas på, ikke også? tag den anden vej, venner. Ja, tag trappen i stedet for. Hvis ikke I tager trappen, så kommer jeg og tager jeres steller. Det var død, jeg griner. Jasmin og Michael. Hvis ikke I tager trappen, så kommer jeg og har absadeller. I fjolle.